Husk altid på at være søde og rare og venlige til at like alle mine film ude på YouTube. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det. Lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det. Så nu ved I også det. Ja. Oh my god. You are stick yourself sammen. Sejt. Sådan der. Hvis vi lige kan sprøde lidt. Okay. Sådan der. Så skal jeg bare have kaninerne i bordet. De er nødt til at flytte kaninerne, før de kan gøre rent. Sådan der. En der den er helt alene. Ja. Ham her, han er glad. Løb! Han er en svartemand. Og vi har et ovn. Og vi skal skynde os at have moren derind. Ja. Ja, det skal man. Jeg hjælper. Sådan der. Sådan der. Og så god. Sidste, så lukker jeg den derind. Ja. Sådan der. Sådan der, ja.